Nå, nu prøver jeg lige. Jeg er lige blevet taget med bukser ned. Men på glasset der er der ikke. Jeg ved ikke, om det er super rigtigt. Det kunne vi da. Og det er vores pansermælder, der er ved at hygge sig ind. To hanner og en hund. Hunden er længst til højre lige nu. Øverst tættest på. Den store af dem, det er hunden. Hvis man sådan lige er lidt heldig, så kan man se, at hun har en pose nede under sig med æg. Ja, så langt så godt. Vi vil selvfølgelig lige prøve at tage noget æg fra, og se om vi kan få noget yngre ud af det. Og der er i hvert fald noget æg her på planen. Hvad er her? Det tænker jeg bare lige klippe af. Hvor de sidder på planterne, så vil jeg prøve at se, om jeg kan tage nogle planter der på glasser. Men de er da godt nok lige i hopper lige nu. Der er også en masse æg herovre, hvis vi går herovre. Lige her. Æg derovre. Ja. Det er ikke hvad temperatur sådan noget, de skal have, hvis vi piller dem ud. Men det må vi finde ud af. Nå, en lille kickstarter til den her fiskevideo her. Så må vi ellers se, hvad vi finder på, men ja, det bliver spændende at se, hvad det bliver til. Det er hvad, der kommer med i videoen, det må vi se. Så er der gået et par dage siden, vi havde æg her i. Og ja, jeg har lige et par små unger. De blev af gar igen. Surprise, surprise, det er jo set før. Nu ser vi lige en gang til. Jeg har taget rigtig mange af dem og smidt ned til de andre, der er klar, og så er det i whoop de whoop, så var de spist. Men det sidste, man kunne ikke få fat i. Jeg overvejer at skille mor og far fra hinanden. Jeg har faktisk sat mor og far til salg på nettet. Men vi har ikke vi snakker om, det er dem her. Og pansermalderen hernede. Det er en rigtig god leg her for nogle dage siden. Og alle vasketøj, det skal jeg jo tænke engang nu. Og noget mere, nu tog vi fra hernede til. De ligger hernede og bliver godt banket igennem med noget luft. Hey, det er verdens bedste lys her. Så vi får dem til at blive sådan noget. Det er ikke sikkert, at vi kan. Men sådan der. Men ja, det skal ikke så meget. Der er ikke den bitte der, den kan ikke få fingeren i. Lige når jeg kommer med nettet der, så ved den godt, hvor den skal hen. Så skal den bare væk. Men sådan det. Men jeg har faktisk overvejet at få lavet et akvarium med kun hanner. Så måske sådan to blå Alexis Blue, det grar der. Og så en juvel, hanner, et eller andet mærke. Hvis vi finder den sådan med Flying Silver Fox, den ene der er planten, de trives altså ikke herinde ved de store agar. Det er de ikke store nok til endnu. Jeg er smidt bange for dem, specielt når de er i yngre. Så det kan jeg lige tænke lidt over. Herover der har vi lige et par gubier, altså en enkelt molly i. Så de sorte pansermalder her. Og de har selvfølgelig også et navn, det kan jeg ikke huske hvad jeg er. Men det er vores yngre akvarie til mollyerne. Så er lige de her par gubbe. Der er faktisk et par gubbier unger. Det var ikke meningen. Men både gubbier mor der, og gubbier far hernede. De har et ægte vedhæng. Du kan se gubbier far, hvis han kommer op. Men der, han har sådan vedhæng nede under maven. Og det er egentlig derfor, vi tog dem fra. Han har lige ægte tilbehør. Men ungerne, de ser ud til at var det meget normalt. Og jeg synes nok kun piger. Der er umiddelbart ikke noget farve på dem endnu. Jeg ved ikke langt til det går, før der kommer det. Og her ligger slangen. Og det er fordi, jeg lige er ved at skifte noget vand herinde i Akar Yngel Akvarium. Der er ikke så mange tilbage. Jeg tror 27 eller sådan noget. Resten lige er blevet solgt.
Ja, men jeg skal sige, så synes jeg, det står rimelig skarpt det her. Det er bare lige vandet, der er lidt farvet. Og det er derfor, jeg lige skifter en tredjedel vand igen der. Og så må vi se, hvad det kan. Jeg havde en travrude i, som der farver vandet helt vildt. Og jeg havde egentlig håbet på, at det holdt den op med. Men så det efter et par måneder, så gør det ikke. Her der, det er Mollys, eller Mollys, det er Bellas akvarie med Mollyfisking. Og lidt pansermaller. Og jeg kan huske, hvad de forskellige hedder. Men der er to forskellige slags. Der er lige kommet nogle par nye planter ind. Vi kan være lige et par dage eller sådan noget. Den der, det er den gamle plant. Den har altid været der. Så er der kommet to tilsvarende i. Sådan en lille græs. Det var bare lige noget, vi havde til overs. Sådan om de der sive blander der. Der er blevet lavet HMF-filter. Herinde. Simpelthen for at få noget mere filter materiale i det her akvarie. Det er rimelig belastet med afføringen. Så der valgte vi lige at lave HMF-filter ind. Jeg skal lige have rettet mikrofonen 2 sekunder. Så fik jeg rettet mikrofonen. Så har vi haft alle tingene ude. Der var begyndt at komme en lille smule pinselalger. De sad på tingene her. Kan den ikke åbne nu, for den bliver skubbet ned i? Det kan den ikke. Og den prøver jeg op den der bandit der. Jeg skal nok lige have hånden ned og rette den til. Hendes lille musen i skal. Men det står knivskarpt, efter vi får HMF-filter i. Filtrerer vandet rigtig godt. Nu er der lige lidt små rødder der og planterne, der flyder rundt. Efter vi har gravet godt rundt i det sidste på dag. Men sådan det. Men den sprøjter godt, den der HMF-filter der, fordi at, så er jeg med at skrue den. Han skruer den ikke ned på min, det tror jeg faktisk, jeg gjorde. I hvert fald tæt på, og så følger den stadig ikke sandet helt vildt. Så den er stor nok, den pump. Men sådan er det jo, det må vi lære at leve med. Så har vi valgt at sætte åbningerne den vej der, over mod filter. Så nu når skidtet det bliver skudt ind, så flyver det ikke ind i kuglerne. De hul, man kan undgå det ved. Så langt så godt. Det var lige status på de her 3 akvarier, der er hernede i den lave afdeling. Så kan vi lige gå op i stuen. Og vi kan lige tage dem her, inden vi går op i stuen. Her i der er der yngel for axolotteren. Axolot yngel. Og der tager vi, vi har afsat 14 cirka. Så derfor tager vi 14 fra, og resten lige ryger bare ned til foder til akvarierne. Dem. Det skal vi nok finde ud af, hvordan vi gør det. Så er det sådan, det er. Her er det på talt, men sådan er det jo. Så kommer vi en tur op i stuen. Og her har vi kuglefisken, der skal gerne være 3 steder. Hvis vi kan finde dem. Der er en og to. Det er bare at høre det over det hjørne der. Jeg synes, den gemmer os nok der. Ja, den kom der. En, to og tre. Og der er også noget pansemaller-agtigt noget hernede. Det hedder vist pandamaller, men jeg kan huske. Det er noget med, hvad den striberne er. Her har vi axolot. Og vi har en længere herinde. Den ligger bare slap af, og så har vi handen, den ligger herinde i hulen. Kan jeg finde den? Ja, vi kan lige se den der. Der er den. Ja, ja. Luft. Jeg tror, det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Den ene her speed, og den her sweetheart, eller sådan noget. Men det kører stille og roligt nu. Igen, der var jo svamp i det lort her. Så de blev angrebet med axolotter, så de har været ude i en måned. Vi har haft hele akvariet renset. Pumpen renset, køleren renset, alt muligt. Køleren er hernede, hvis jeg kan få den her åben. Bum, der er køleren. Ja tak, og jeg får flyttet for et middagsskab over til det skab derovre. Det vil lillemor gerne have, så det er her for hjem. Så ser det ud, og så er der en masse gubier herinde. Den der skubier hedder det vist. Det er også den, der var nede i det andet, der er for børn. Vi kan tørre for under den her. Det kan vi bare ikke lige se. Der er et glaslåge på.
Ja, som skal fylde fisk. Akvarie er større akvarie i hvert fald. Mega godt. Men der er en lille mor også i gang med at plante lidt. Hun planter så sådan nogle krukker der, fordi det er ikke... Jeg ved ikke, hvorfor hun gør det. Det vil hun bare godt lide. Dem der egentlig ser faktisk ret fint ud, de der skaller der. Og det er ikke sådan, fordi algerne lige sådan bider helt ud, for nu er lige lidt på den ene, der lille der til venstre. Men de holder sig egentlig ret pænt. Så har vi lavet et akvarie herovre. Det var det, der så ud over på skinken derfor. Det er simpelthen flyttet herover. Og der har vi nogle albino panser, halløjser. Men vi har også nogle rejer. Det er vi får fat i et par rejer der. Og det er simpelthen planen, at det skal være reje akvarie med lidt planter tilhørende. Og det ser ud til at gå meget godt. Og de der rejehuler der, de er lidt møge, og de skal lige op og renses. Det må se, om vi kan få hjørnet. Men der er reddet begyndt at komme noget yngel. Jeg tror faktisk, at der sidder en herovre på filteret herovre. Kan vi zoome ind på den? Ah, der. Der var lige en enkelt lille en. En enkelt bitte ind. Nu ser jeg glad, det trænger også lige til at blive renset. Der er faktisk en der på glasset herude. Kan vi få lov til at zoome på den? Det kan vi. Den er lige der i sugekoppen, den er lige ved at kravle op. Så det går egentlig ganske fornuftigt. Men den store drøm, det er jo at få lavet et cyklid han akvarie ned i akvarie. Vi kan lige gøre noget. Men simpelthen få lavet, nu er jeg lige taget slangen op. Den har tømt en tredjedel cirka. Skal vi ikke have mere op. Så laver de et cyklid han akvarie her med forskellige cyklider. Det er i hvert fald min drøm. Man skal bare have en enkelt eller to af lidt forskellige. Og jeg kigger lidt på de der juvelcyklider. Jeg synes de er ret pæne. De er allerpæneste nu, de er i yngel pragten eller dragten hedder det. Men og sådan det er jo. De fleste, mange af cyklidene lige. De bliver jo helt vildt flot nu, når de er i gang med yngel. Akaren her, de bliver sådan helt sorte i ansigtet. Og så de er lidt lys, men de bliver sådan helt sorte der på hovedet, når de er i yngel. Så sådan det. Men det kræver selvfølgelig lige at komme af med lidt flere af dem her. Men de skal lige være lidt større, tænker jeg. Før vi kan... Den dag, den er sådan set stor nok. Det er faktisk lige før, det er en butikssalg. Men sådan der. Vi har også fået noget om de her store fandme her, de her pansermaller her. Det er vist en stor slags. Men de leger helt vildt. Der er vist to hanner. Kom ind der. Det er en hanne der i hvert fald. Det er egentlig pæn, synes jeg. Han har sådan en skade på venstre finde, ham der. Men han er ved at begynde at bruge den igen, men også ved at vokse ud igen. Dengang vi fik ham, dengang han kom i, der fejlede han ikke noget. Men så inden for en halv dag, så har han lige fået ordentligt hug der på finden der venstre side. Men han kommer så rimelig godt. Sådan det. Så det er faktisk en sten, der er rimelig fed. Det er en sten, jeg tog ind fra de store akarer. Jeg tog den her ind, og så satte jeg lige der planten ind i hullerne. Proppede bare dem ind i hullerne. De sidder egentlig okay fast. Sådan det. Nå, nu vil jeg have lidt vand i det her. Og så må jeg se tiden an. Se om det lykkes mig at få solgt nogle flere af dem her. De der gule alger, de er egentlig... De er dejligt livlige, men de siger, at de bliver fandme, når de bliver store. Så de skal have noget modstand. De kan rasere sig helt af selskabsakvarie, når de bliver store, men de bliver også 18 cm, 15, 20 stykker. Alt efter lige, hvordan det går. Man kan også sige, at HMF-filter her, selvom det er så langt, det er alligevel, og det er næsten, hvad er det her, det er 1,30 det her akvarie her. Den skyder hele vejen hen, og så kommer vandet ned. Og den kører heller ikke på fuld plus, den her pumpe her, og den fjerner lige ved sådan her over hjørnet. Man ser, planten er lige er faktisk gået løs nu. Jeg kan også overveje for de planter,
hernede af sted. Men omvendt så vil jeg gerne have det dernede frit, fordi det er der, hvor man ligesom kan støvsuge skidt op, når det er. Fordi der er så meget tryk på, at det ryger skidt og ryger mig der. Nu er der altså noget skidt her, men det er nok, fordi jeg lige har slukket pumpen. Lige har slukket pumpen, og så lige suget vand den anden vej. Men ja, det var sådan set det for den her omgang, tænker jeg. Så må vi se, om de ikke bliver sådan noget, og se, om vi får de her slotte unger op og kører. Der er en, der simpelthen lige er bakket ind i et hul der i stenen. Du kan ikke se mig. Nå, det kunne jeg godt. Sådan det. Jeg synes egentlig, det er okay, Kaj, det her. Jeg synes, det var meget godt efter, det var gratis. Hvis man lige skal snakke lidt om forbrug, ikke? Vi er sådan helt vildt inde i det. Men det kører en kun med pumpen. Det er det eneste, det kører, så den der luftpumpe, den kører også ind. Jeg kan se, der er skrot derinde bagved. Der er grot. Der er skroten. Han har bobler i toppen. Det er nu mange af os, der har. Men jeg har hævet temperaturen i hele huset med til 22 grader. Og det er ikke helt nok. Men pumperne afgiver åbenbart så meget varme, at de rammer alligevel og små 23 grader og lys og sådan noget. Så det er tingene egentlig, vi kører med. Hvis vi bare kan holde dem på 23, så er jeg egentlig godt tilfreds. Så så må det være det. Jeg ved godt, mange de siger 24 og sådan noget. Men planterne kan overleve, og fisken kan også. Så det gør ikke noget, de mærker lidt, der er vinter. Eller uden at være vinter. Men ja, skriv, hvis det er sådan, I er uenige, eller hvis I synes, der skal tilføjes et eller andet. Og så må jeg gerne lige like video. Det var sådan set det. Jeg vil hellere være lige sætte gang i pumpen igen. Og så vil jeg lige en tur rundt og gøde lidt i akvarien. Jeg ved ikke, om vi skal komme med til skabet. Det kan vi godt. Jeg fylder vand i, og så går vi lige en tur rundt med gødningsbeholderen. Og så tager vi den. Så siger vi farvel, når vi har gjort det. Så vi ses lige med. Nå. Jamen, det er lige ved at fylde det sidste vand i her. Jeg har to forskellige gødning, jeg bruger. Den her normale fra Tropica. Det her er bare almindelig gødning. Hvis I ikke spørger mig efter, hvad der er i. Og så den her, det er, der er lidt nitrit i. Lidt nitrat er der i. Og lidt andre mineraler. Den her, den skal man lige gøde lidt forsigtigt med. Der kan man godt overgøde med. Det kan man som udgangspunkt ikke med den her. De er lidt peber, synes jeg egentlig. Så jeg har bestilt den her. Den er bestilt hjemme i en 3 liters nu. Så skal jeg gerne komme her en af dagen. Det er plads der, som ikke kunne jeg. Så kan jeg have med en dag med den her. Men den her, til det her akvarie her, der står, at det skal have 100 liter 5 pump per uge. Ja, det er 300 liter, 325 for, men hvis vi siger 300, så er det 15 pump per uge, skal den her have. Det her akvarie her. Det er absolut minimum. Og der skal man kigge lidt på planterne. Og jeg giver faktisk 4 pump om dagen. Og det giver så det giver 28 pump om ugen med den her. Og så får den 2 pump den her om dagen. Og det er sådan lige til den gode side, men planterne lige æder godt nok. Og det er igen 5 pump per uge på 100 liter. Så det er en samme dosering. Men jeg giver det dobbelte af den der, end jeg gør i forhold til den der. Så det er egentlig bare at gogge dem ind. 3, 4, og hvis 5. Og jeg har også lige skiftet vand, så det må godt være lidt mere ekstra. Og så 2 af dem her. Så kan jeg bare have åben. Hånden. Hånden. Det går jeg godt hver dag. Fordi at ligesom vi er sulten hver dag, så tænker jeg også blandt andet, at vi er sulten hver dag. Og det gør jeg egentlig stille og roligt. Og herover hvor, nu kan jeg ikke lige gå væk fra det her, nu er det ved at fylde op. Men derover der får det jo så det dobbelt af forhold til, hvad der står på flasken. Udover den grønne, den får stadig kun et enkelt pump om dagen. Det er stadig lige lidt mere, end hvad de anbefaler. Så
sådan det. Nu skal jeg lige være klar til at slukke for Renner. Og så laver vi en outro bagefter. Så ja. Man kan bare lige ud det sidste. En af den grønne om. Det fik vi der. Det er ikke meget, når man bare lige sådan gør det hver dag. Men det er sådan der. Og så tog den der. Man kan sige, at det her grej her, det er jo sådan semi-rimelig godt belastet med afføring og sådan noget, så det burde ikke at kræve så meget, specielt ikke når pallerne ikke er større. Hvorimod akvariegrej derovre, det er ikke så, og det er sådan, at de er ved at være en rimelig størrelse akvariegrej her. Så det er ved at være en lille smule belastet også, men ikke nok i forhold til alle de planter der. Så lidt som det her ude, for eksempel, hvis jeg lige får den her dreje. Det er jo, der er altså lige kommet nye planter i. Men de der par gubbe, de skider ikke meget, så er lige de der par panser, de er heller ikke, fordi de gør det helt store. Der er faktisk lige en af de hvide maller om bag, du får fingrene. Åh, den gør næsten lige sådan. Der. Der kommer frem. Bum. Yes. Og herover, det er slet ikke belastet mere. På samme måde, som det har været. De der planter, de suger så godt. Det gør de der planter så også. Man kan se, den her over, den er for virkelig, den virkelig. Altså de her blade, de er virkelig dejlige, pæne grønne. Og så kan man gå over til den her, den er bare så fæsen. Lidt tråd jeg lidt på også. Og det er simpelthen mangel på næring. Og sammen den her over. Men det er begyndt at komme efter igen. Men det tager jo, så vidt jeg kunne forstå, 4 til 6 uger for en plante, den ligesom har smidt mod til den, indtil man kan gøde den sådan rigtig op igen. Det kan godt tage 4 til 6 uger. Og nu er jeg gået lidt kraftigere på det her akvarie her i, ja, hvad bliver det, et par uger. Så hvis jeg skal på om 14 dage, så kommer til at gå ind og blive godt. Men skriv, hvis I har opskriften på, hvad man gør. Det kan være lækkert. Hvis vi lige ser daddy der og mommy der. Jeg tror ikke, de bliver ikke meget større, de her. I hvert fald ikke herinde. Ej, det er også en okay størrelse. Jeg tror, de er en... Ej, faren han er nok en... Hvad er han? 14-15 centimeter. Og mor er 10, så det er mors hale, der når far han efter hende. Det er hver gang, de er yngre, så er de sgu lidt hårde ved hinanden, bare med. Men sådan der. Jamen, skriv hvis I mener, jeg gør noget forkert. Skriv hvis I mener, jeg gør noget rigtigt. Generelt bare skriv, hvad I lige synes. Og ja, så må vi tage den derfra. Ha' det godt derude. Vi ses. Moin.